Gehørsvideo. Jeg spiller en tone. Du skal finde ud af, hvad det er for en, du spiller den efter. Og du kan sagtens bruge enten fingrene eller armen til at... Det kan hjælpe nogle gange. Der er det, der hedder muscle memory. Musklerne husker. Hud har en erindring, selvom det lyder som om, at det er sådan helt spooky. Så har musklerne en hukommelse, som kan hjælpe din tone. Så prøv at mærke efter med fingrene eller med armen, når du skal prøve at finde tonen. Her kommer der et C. Prøv at spille efter.